velkommen til P6 Beat Session med Peter Sommer og Tiffany. Mange tak. I ved lige præcis, hvad det handler om. Så vi springer ud i det. Som optimister. Lad mig forlade dig. Du må ikke insistere. Jeg er ikke det værd. Lad være at investere. Den jeg er og aldrig bliver og aldrig blev. Så derfor nej, eller netop derfor må jeg forlade dig. Før du forlader mig, og hør mit hjerte gø, mens jeg løber væk, som den hund jeg er. Mit dyriske træk, væk fra din natur, og hårdt ind i en mur, hvorpå der står, at tiden den går som den vil, men jeg går først når du vil. Lad mig forlade dig, før du forlader mig. Ja, lad mig forlade dig som en vildfaren dreng, evig grøn, erklæret naiv. Drøm, sikkert liv, ud og ind, op og ned, sind mod sind, skyld mod skyld, vinder ingenting, fortryder ingenting, det hele kører i ring, så lad mig forlade dig. Man troede, man kunne bo i det hus, til man dør. Man troede, man kunne tro og ønskede sig større, hvilede i sig selv i alt for mange år, til man vågner til lyden af en, der går. Bliver ikke saved by the bell, nu må man redde sig selv. Så lad mig forlade dig. Lad mig forlade dig. Lad mig forlade dig. Lad mig forlade dig. Men vi håber, I bliver. I ved godt, hvem han er, ikke? Så find ud af det nu. Nu vipper virkeligheden igen. Der er høje bølger, vi har set dem større. Det er kun én til én. Der er nul kontakt til mit fortrydergen. Ja, nu bider virkeligheden igen og viser tænder op til begge ører. Det er ikke bare at tælle til fire og så fyre sig selv af på gråt papir.
her flyver mørkets fugle ud med tyste vingeslag omkring et bål på en dunkel strand. Der står sorte faner rejst. Palle Hjort. En til for Palle Hjort. Palle Hjort spil op til Geist. Yeah! Det var vi meget spændt på, hvordan det gik. Første gang vi prøvede at spille den live, den her homage til Don Hjort. For dem der kender Deep Purple, de ved han har en, de har en legendarisk hammerspiller, der John Lord. Den uægte søn var her. Okay, velkommen til her og i de der radioer ude på den anden side af dem. Vi vil skride videre. Vi har meget vi skal nå. Vi har et helt album. Og vi går videre her med en sang, der har været spillet, som konferencen sagde. En sang, der hedder Vi, der valgte Mælkevejen. Og da pladen var sendt til tryk, det er ved at være noget tid siden faktisk, cirka 3-4 måneder siden. Men så lang tid tager det at trykke en vinylplade i dagens Europa. Østeuropa. Men da jeg havde sendt den afsted, så min søde kone, som er forfatter, ved lidt om den slags, så sagde hun, den der titel, du ligesom har fundet på, har du egentlig spurgt Bjarne Reuter, om det ville være okay for ham, at du bare sådan bruger den. Og det var virkelig ikke af ond vilje, at jeg ikke havde gjort det. Men jeg troede ligesom, det var sådan frit, når man havde kastet den titel ud, så var den... Det var den ikke. Og der er flere ting på pladen, der sådan juridisk er på kanten, ikke? Så vi skulle ikke dumme os. Så jeg måtte ret hurtigt inden for et døgn få at skaffe hans mailadresse, altså den gode Bjarne Reuter. Og det gik egentlig ret hurtigt, så sender man en mail og håber, han ikke er taget til Grækenland og skal skrive sin næste bog. Han svarede på sådan ret rock'n'roll-agtigt tidspunkt, 03:34 om natten. Svarede han på min lange forespørgsel, hvor jeg var sådan helt ned på min jyske flade konvolutter og sagde, jeg har dummet mig, jeg har været for hurtig, jeg har ikke tænkt mig om, og det burde jeg have dit og dut og dat. Kunne du ikke? Og jeg er jo et kæmpe fan af alt, og det har betydet så meget for mig, og ung, naivt, og ja. Og så sendte jeg selvfølgelig sangen med, som han kunne lytte til. Og så svarede han der 03:34, at, og jeg citerer fuldstændig korrekt her, det må du godt. Venlig hilsen, Bjarne. Så den er mere end god nok. Jeg kunne ikke håbe på mere. Så her kommer der en gang ung, naiv, drømmende mælkevejs rock, som man skulle forestille sig, den lød ude i Brøndshøj i slutningen af 60'erne, gætter jeg på. Første katastrofe. Jeg er ikke bange mere. Jeg sover, når jeg sover.
Jeg er ikke bange for at dø, men for at leve for lidt. Vi ses i forelskelsen, i fristelsen og i kampen for ikke at miste den. Går I op i håndbold overhovedet? Nej. Nej. Det gør jeg heller ikke nu, altså indtil for et kvarter siden. Nu kommer den der, jeg tror igen konferencen vil jeg lige citere den her lidt fodboldagtige sang. Den hedder Videre og så videre. Og for os, der går meget op i håndbold, så er det eneste, det drejer sig om lige nu. Det er bare at komme videre i en fandeste fart. Den gik overhovedet på P6 Beat, den her. Kan man godt mærke. Kom her. Meget står nu lige, og er lige meget nu. Der er ikke så meget mere at sige. Alt godt, godt nok. Her! For livet ruller videre, selvom så videre. Det er lidt ligesom i sport. Vi vandt heller ikke i dag. Lå, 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 lå. Nej, vi vandt heller ikke i dag. Og selvom det er hårdt, så ruller livet videre. Det er lidt ligesom i sport. Vi vandt heller ikke. Oh,
som vandet under broen. Strømmer så tilfældigt forbi, fordi at livet ruller videre, selvom det er hårdt. Videre så videre, ja, det er lidt ligesom i sport. Vi vandt heller ikke i dag, lo, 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 lo. Nej, vi vandt heller ikke i dag. Og selvom det er hårdt, ikke et ord mere om håndbold herfra, jeg garanterer det. Det er så meget at slå ihjel, start med myten om os selv. Fuck de gode gamle dage, hvor der var så meget at lukkes mod, og nok for meget til mit kolde blod. Men hey, her har I os tilbage igen fra en vild mission. Vi sejlede måske bare rundt for i en ny version, og en troede vi kunne vende skibet om igen. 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 Man vil have, så får man mere, så står man af, så står
Der var så meget at lokke små, og nok for meget til mit kolde blod. Men hey, her har I os tilbage. Mange tak. Prøv at høre en gang. Jeg ville så gerne kunne sige en masse vildt kloge og dybe ting omkring hver enkelt nummer, og ligesom starte det ud. Men vi er jo som jer lige nu i gang med at lære de her numre at kende, så det bliver sådan lidt, det bliver sådan lidt fakta indtil videre. Der er ingen juridiske problemer med den næste sang. Det kan jeg 100% sige. Det var ligesom den første sang, vi skrev ud af den sidste plade, og som så noget med her på den næste plade. Den hylder vores brit-rock-ideal, som det jo var nede i de tidlige 90'ere. Det er en sang, der hedder Udstrakt Fantasi. Endnu en udstrakt fantasi kysser himlen, hvor hug kan de lige blive? Op og køre på vej til mere, hvor er vi nu? Nu er vi her. Og ikke spørg om alt, man kan spille naiv. Ingen enkle svar på det enkle liv. Kogt ned til et minimum til kærlighedens himmelrum. Og til verden bag dit øje, blikkets poesi. Til hjertet, der må støje, til det får sagt det, det skal sige. Et nu vil jeg gerne tog, for hun har sat mig fri. Jeg skruer lykkeligt ned på 10. Jeg skruer lykkeligt ned på 10. Det bliver kæmpemæssigt herfra til en rolle, man virkelig godt gider have. På grund af tro, på grund af håb, og for første gang ikke på trods af noget. Og lad det far, lad det være, lad det mor mig, for jeg har asfalt nok til den lange vej. Hænger sammen, når jeg hænger på, på en væg med hende, hun er lige der. Med verden bag sit øje, blikkets poesi, og et hjerte, der må støje til. For hun har sat mig fri. Vi skruer lykkeligt ned på 10. Tak, hvor er I da utrolig meget at spille for her.
Her kommer titelnummeret fra indeværende plade, den alkoholtesten for enhver radiovært. Den hedder Stærk strøm hen over ujævn bund. And what's that? Et forsøg på at tage det meget stille og roligt, og det vil vi gøre lige præcis nu. Tæt på, at det næsten rører ved mig, og alligevel så fjernt. Så meget til stede i den afstand, jeg tager. Godnat verden efter en okay dag. Folk var glade, generelt en fin respons. Det steg i bjerget og plantede et flag, som nu blafrer uden egentlig relevans. Det var en stær strøm hen over ujævn bund. Det var mere end bare ord, der lettede fra min mund. En frisat sjæl i en gennempresset krop, der skubber hårdt til tal, uden at rigtig vil. Der Kjeld Simpson, mine damer og herrer. Det var en stærk strøm hen over ujævn bund. Det var mere end bare ord til en hver finurlig storm, der bare lettede fra min mund. En frisat sjæl presset krop, jeg skubber hårdt til tal, uden at rigtig vil. Der den lige varm for Michael Simpson.
utrolig praktisk lille instrument, mundharpen. Det må være mit næste. Skal vi sige skål? Jeg har faktisk heller ikke drukket noget lige nu. Det ser også federe ud, den her. Skål her og i radioen derhjemme, da jeg nu sidder og drikker. Skål! Her kommer et nummer, som vi slet ikke er sikre på, at vi kan spille om 10 år. Så det er med at få det bedste ud af det lige nu. Det går utrolig hurtigt. Det hedder Konge til Knægt. Jeg lå en del, da jeg var dreng. Sagde jeg savnede ingenting. Det blev ved. Det blev ved. Så den idé er langt fra død. Det ser bare sådan ud. Og det går som det går, når man fægter med sig selv. Der mangler altid nogen. Der mangler ligesom noget. En drøm af en bil. Os to på flugt fra os selv. Ud at køre med min tvivl. Og så dig som chauffør. Hvor skal vi hen? Bare væk. Ja, undskyld, jeg spørger. Hvorfor? Ja, hvorfor? Fordi den her konge, kun var knægt i år. Så er jeg væk, så er jeg glad. Det er nemt. Det er så nemt. En ønskebrønd med grundbehov. Der er ingen spand og intet tog. Så her står jeg uden dig.
set og ser, at det går begge veje. Vi snakker ansvar, frihed, længsel og dyb afhængighed. Et ønske om noget vildere, altid, altid til rådighed. For miraklet, for lyset, for mørket, for spejlets refleksion. Selv fantastisk, men er du det for nogen? Ja, det går begge vej. Ja, det går begge vej. For mig til dig, for dig til mig. Jeg vil ingenting om alting eller omvendt. Klassisk situation. Det er fra bøje til bøje i et hav af information. Der er langt ind til land, og der er langt ud til dig. Yeah! Så det går begge vej. Utrolig mange tak skal I have, og nu står jeg her, godt at vi stadigvæk ikke er gamle, men jeg kan stadig se det, som om der står, at den er 8:45 på det ur deroppe, er det rigtigt forstået? Og vi er så godt som færdige med pladen. Jamen sådan er det jo. Altså, der er ikke på den måde, der er et lille nummer tilbage, eller det måske også være forkert at sige, et lille nummer. Det er, det er ingen anden end Strauss, der har skrevet det, så... Så måske skal man passe på, hvad man kalder lille her. Og historien er faktisk den, at i en anden sammenhæng, en P6-sammenhæng, hvor jeg var lidt, ikke udøvende, men lidt fuld, der møder jeg Knud Romer på gangene, som også er lidt fuld. Det var ikke nogen tvivl om. Han skulle finde en fyr, der hed Emil, og gik så hen til mig og spurgte, jeg kender ham ikke personligt overhovedet, og spørger sig, hvor er Emil henne? Og jeg... peger ham i en eller anden retning, men når lige at få fat i ham på hans vej væk, og vil bare ligesom lige sige tak for hans to bøger, som hedder Den, der blinker er bange for døden og Kort over paradis, som har betydet meget for mig. Jeg synes, han er virkelig dygtig til det. Og så får man lige sagt det, og jeg tror slet ikke, han opfattede, hvad der foregik
Han sagde bare tak og gik videre. Og så sidder vi midt i den her pladeproces og har lyst til at prøve at gøre noget andet, end vi plejer, og kigge et andet sted hen, end vi plejer. Og jeg kender ikke ret meget til tysk musik. Det er måske Lili Marleen og 99 Luftballons, som jeg ikke synes, vi skulle få Knud Romer til at undersætte. Jeg sagde, du skrev en mail til ham, og han svarede, og han skriver, jamen, jeg kan finde alt muligt. Der var krautrock og en masse sindssyge kitsch, og han havde virkelig nogle ret rabiate forslag. Og vi kunne ikke rigtig lave nogen af dem. Og så til sidst, så siger han, men har du ikke sådan noget mere klassisk og sådan noget? Så sagde han, jo, hans mor sang nogle gange den her Strauss Lied, en form for en opera for ham, som godnat sang. Det har virkelig ikke noget med håndbold at gøre, vel? Altså. Og den vil han gerne oversætte til os. Så her med Strauss' toner, voldsomt forkortet og beskåret af de her jyske popsmede, og en oversættelse af Knud Romer sang, der på dansk hedder I morgen. Og det er ligesom den, vi går ud med på albumet, så skal vi se, om vi ikke kan fylde ud til noget mere. Det vil meget gerne. Romer.
Tak, tak. Vi gør det. Jeg ville ønske, at jeg havde sådan en radiostemme, der sagde, if you have now to listen to. Og, men I har nu lyttet til pladen, der hed, og hedder Stærk Strøm hen over ujævn bund i dens fulde længde. Og tak, fordi I var så tålmodige med det og med os, og vi skal lige i gang og alt det der. Vi har egentlig tid nok, og radioavisen den kører bare af sig selv. Det er bare politik. Stille og roligt. Så skal vi køre lidt videre? Det gør vi. Så igen, jeg kan ikke tale mere om tvivl. Jeg siger nej de næste dage. Jeg siger ja den næste uge, det næste år. Og forløbet, det kunne have gået hele vejen. Og forløbet, vi kunne have gået hele vejen. Så hvor forløbet, vi kunne have gået hele vejen. Til at tro, vi er bygget til at knække. Og det er sådan det løber rundt. Noget klarer vi selv, og noget klarer vi ikke. Ja, det er sådan det løber rundt hjem hos os. Så hvorfor løb vi? Vi kunne være gået hele vejen. Hvorfor løb vi? Vi kunne være gået hele vejen. Hvorfor løb vi? Vi kunne være gået hele vejen. Nu går jeg fuld rundt i mit hjem og har mig selv i min væg. Hænger billederne op, tror på, at det skal de nok hænge. I lang tid nu går jeg skide fuld rundt i mit hjem. Har mig selv i min væg. Hænger billederne op, tror på, at det skal de nok hænge. Lang tid, i lang tid, i lang tid. Skal vi synge med? Hvorfor løb vi? Vi kunne have gået hele vejen. Hvorfor løb vi? Vi kunne have gået hele vejen. Hvorfor løb vi? Vi kunne have gået hele vejen. Vi kan Simpson. Yeah.
Hold nu kæft. Danmarks bedst klædte tigger. Lige kan jeg sætte til mine damer her. Vi kan ikke andet at kigge tilbage nu. Er der nogle elskere i huset? Er der nogle drømmer i huset? Godt hus. Løb stærk, dø. Her der slutter vores dækning af den her Peter Sommer og tiggerne P6 Beat Session. Og det gør den for at gøre plads til en radioavis klokken er 21.